Så landede vi oppe hos Bo. Bo han er en af de originale gangsters, kan man sige, inden for scootertuning i Danmark. Bo har været med i en del år efterhånden, men alt det kan vi jo spørge ham til, for han står lige her. Bo Ramshøj. Goddag. Goddag. Bo, du har aftalt med dig, at vi kunne komme og kigge lidt på, hvad du render og skruer i af forskellige grej. Det er forskellige maskiner. Ja. Hvad har du stående her? Jeg har en Sprinter, der står her først. Med 70 kubik. Bruges tager på. Så det er jo en banemaskine, det her. Det er jo en Sprinter. Ja, det er kun 150 eller 200 meter sprint. Ja, okay. Men på 150 meter, der ligger han på 6,4, 6,5. Okay. Og så på 200 meter, der går han lige under 8 sekunder, så 130-35 stykker. Okay. Stille det at lave aluminium det hele. Det er en kammerat, der har bygget det første gang for 10 år siden, tror jeg. Så er det blevet bygget om et par gange. Er det en Mads K? Ja, det er Mads K. Det er et af de første, han byggede vist. Og så har det været til Hyper først. Og så er der sat 88 kubik TCR på. Vestjysk Racing, de har kørt med en del år. Jamen, jeg synes godt, den farve der, smagte lidt af dem. Og så kørte jeg der så i 18 med det 88 kubik på. Og så kørte med den ene sæson. Så bygger jeg om til 70 kubik år efter. Så det er bredt bagdækker nu. Så har jeg kørt på den i 2 år nu. Det er noget med, at du har ejet rullefelt og så videre. Har du ikke det? Det har jeg også. Er det noget, vi må komme ind og kigge? Det må jeg. Der står også nummer 2 maskinen. Jeg er spændt til, hvad han har. Der er rullefelt her. Og så er min nummer 2 Aprilia Sonic. 70 kubik Rose Tavok. Og nu er det samme variator og karburator eller sådan noget. Der går nok lige opgraderet til en 35 her på, så den lige har lidt ekstra. Okay. Men jeg har ikke prøvet det på vejen endnu. Jeg har kun lige rullet lidt med. Så jeg ved ikke, om det virker så godt. Nej. Jeg håber på. Ja. Er det noget med, jeg mindes at have set noget med, at du har været i Asien på et tidspunkt og kigget på noget scooter? Ja, det var i Thailand, jeg var først par år. Okay. Der kørte jeg altså også stærkt over, sådan rigtig stærkt. Ja. Er det mere 4-takt, eller hvordan? Nej, det er også 2-takt. Det er det, ja. Okay. Der har de både jok og sådan noget også. Okay. Jeg har de en anden model jok, faktisk sådan ZR, tror jeg, den hedder. Okay. Den ser ja, også det er rigtig fed. lidt mere retro look, faktisk. Om man... Nej, det er sådan lidt mere moderne look, faktisk. Okay. At den er faktisk rigtig fed. Men det er sjovt, at man kan komme så langt væk, og så kulturen faktisk er... lige præcis. Smager lidt sammen. At jeg havde min Facebook-side, så har jeg fået nogle likes og noget derovre fra, og så har jeg set nogle af dem, at hvor stærkt de kørte. Og så tænker jeg, at jeg prøver lige at skrive til ham, og så om der var noget race og noget derovre nogle gange. Så arrangerede jeg det så med, at jeg tog en ferie der. Så var jeg over og så se det race samtidig, og så var sammen med de par gutter der. Fandt jeg ud bagefter, at det var så faktisk nogle af dem, der kørte allerstærkest over. Ja, okay. At det var så vildt nok. Ja, hvordan kom du ind i scooterverdenen, kan man sige? Jamen, som ung, der har man jo kørt knallert i mange år, kan man sige. Ja. Og så begyndte træffen jo at komme, at det første, jeg tror, jeg var til, det var i 2004. Og så er det ellers bare blevet bygget på siden, kan man sige. Flere og flere træf. Ja, men det er så gået lidt ned igen herhjemme, desværre. Ja, det er desværre, der går meget ned herhjemme. Det er også derfor, jeg har støgt til Sverige et par gange. Okay. Det var de sidste 3 år, der var det Sverige, jeg kører også. Det er oppe i Laxå, det er 240 km fra Göteborg. Okay. Så er det ikke den store tur at køre, kan man sige. Jeg har kortere kilometer, end jeg har til Skærbæk. Ja, okay. Men jeg skal så med en færge, kan man sige. Ja. Det er også lidt en anden... Det er en helt anden måde, de kører på deroppe. Ja. Det er det. De kører kun 200 meter, kan man sige, for det første. Okay. Og så det meste af dem, det er gearmaskiner. Og så er der ikke ret mange, der kører på almindelig benzin. Så det er metanol eller nitrometan, RC-fuel, de kører på. De gange vi har været deroppe, jeg har vundet deroppe et par gange, så det ligger ikke så meget hurtigere. Okay. Men det er fordi, de kører med gear. Det er simpelthen ulempen. Der er en af dem i hvert fald, at køre med gear, og så kører han med lattergas også. At den går stærkt. Den går 7,5 på 200 meter. Og så 100, lige omkring 150. Med en mand på 80 kilo. Det er ikke en lille spirvip. Nej, det er det. Det er en stor mand. Størst med Nikolaj. I højden, så kan man sige. Ja. Hvad kørte du egentlig på, dengang det ikke hed så race på den måde? Hvordan kørte du vejen? Der har jeg haft noget gammelt jok fine selection og sådan noget. Men det er jo ikke til, at det er svært at styre. Du kan ikke køre sprint på sådan en. Nej. Du kan slet ikke køre for bunden af. Den ryger bare bagud. Fuldstændig. Ja. Du kan se mange maskiner, de bare går på baghjul helt vildt, så kan du se motoren, den går først lige op, og så går maskinen på baghjul. Ja. Det er som om den trækker baghjul ind under sig selv, og så kommer den. Nu har du luftet muligheden lidt for, at vi lige kan prøve at få en rulning. Jamen det kan vi da, selvfølgelig kan vi da. Hvorfor ruller du egentlig af det? Jamen det er jo for at se, om den har noget effekt, og så har jeg også måling, jeg kan se med karburatoren, om jeg kan se, om den går for fed eller for mager. Det er også en stor fordel, at den ikke går alt for fed.
der sad der 4,35 ruller i. Ja. Så nu smider vi 4,10 cirka. Så kunne man høre, at den fik lidt flere omdrejninger. Okay. Det lød i hvert fald lidt anderledes. Den lærer også lidt flere heste. Hvor gammel var du egentlig, da du sådan begyndte? Jeg fik min første knallert som 14-15 år eller sådan noget. Og det skulle bare laves om fra starten, mere eller mindre? Ja, jamen det skulle laves ud af det med det samme. Ja. Der var ikke noget at gøre. Kørte du langsomt, så kom du jo ikke med. Nej. Så er de andre kørt, og ja, du kom næste sted hen. Hvad synes du er sådan det fedeste ved at bygge? Det er jo, og kan se, specielt nu har jeg rullefelt, man kan stå, når man har bygget noget, så kan man se, hvad det kan. Her kan jeg så stå og ændre en masse ting, så man ikke står ligesom første gang vi ruller, at man kan bare komme ud af banen, så bare, så har du lige fået de for tunge ruller i. Sådan en bitte snært der. Det kan også være, fordi jeg lige flyttede en simskive. Det kan også være lige det, der hjælper. Er det marginalerne, når det det er det mange gange. Det er det mange gange. Hvis man skal udnævne en favoritmaskine, hvad synes du så er den fedeste maskine at finde? Ikke behøver ikke være nogen racermaskine, men bare sådan generelt. Ja, det er nok New York eller noget. Det er det, jeg er vokset op med, kan man sige. Ja, det kan. Det er det. Både den gamle York og York Space, eller en York R. Det er det optimale, kan man sige. Hvis man skal holde den i Yamaha. Ja. Det skal man jo helst. Hold nu da kæft, så kan man godt sige. Det er helt vildt. Okay, hvad for en står ligesom dit hjerte nærest? Det er svært at sige. Der er mange. Allingåbro selvfølgelig. Det der er 500 tilskuere plus, der står og kigger på, der kører, kan man sige. Det var ikke de første år, jeg kørte. Der lå den ikke ret godt ind til de sidste gennemløb. Ja. Og så satte jeg så lidt større nostlyser i, og så trykkede jeg på knappen hele vejen. Sådan. Så gik jeg fra en 5. til en anden plads. Det var kun jeres billine, der var foran. Ja, okay. Der kører vi 1 og 2 cylinder mod hinanden. Men ellers så er en som 2018, jeg tror det er den. Ja, den her. Det er den største klasse i Sverige, kan man sige. Det er 100 kubik. Det er der, hvor de kører aller stærkest. Den vandt jeg det første år, vi var deroppe. Ja. Jeg var faktisk i finalen mod en anden dansker deroppe, så det var rent dansk finale. Fedt, at vi lige kan tage op og dominere dem lidt. Der er også en her fra sidste år, 70 kubik op i Sverige også. Det første år, der fik jeg kun en anden plads desværre. Og man kan sige, sidste år, det var alle de andre, der stod der. Ja. Det var fra 19. Men 18, der tror jeg fik. Det er de fleste af dem, der står her. Det er fra 18 af. Det er kun sprint, mere eller mindre. Ja, og så nogle af dem bliver også rullefelt jo. Ja, okay. Men der havde jeg også 3 maskiner med derovre, kan man sige. Og det havde jeg også heroppe 3 maskiner med. Ja, okay. Altså, så har du lidt nemmere ved at få et par pokaler. For eksempel DHS 2018, der stod jo med 7 pokaler. Det er ikke så tit, man ser det jo. En eller anden stund med så mange. Men når man kommer med maskinerne til jo, det er det jo ikke. Og hvad så herovre? Det er bare lidt. The graveyard. Ja. Det er bare sådan lidt delt. Husk, hvis I har nogle spørgsmål, Bo Ramshøj inde på Facebook. I skriver bare til ham på Messenger. Der er nat. Skriv til min side i stedet for. Ja. Det var det, vi havde for i dag. Bo, tak fordi du måtte komme og se dit grej. Det var så lidt. Det er mega fascinerende med alt det her racing. Ja, det er jo ikke den indblik i det. Den normale garage, man ser jo ved alle mulige det kan man roligt sige. Til jer derhjemme, hvis I har et eller andet, som I godt kunne tænke jer, som vi kommer og kigger på, så send os en e-mail til info@speedline.dk. Skriv, vis os dit grej i emnefeltet. Send på billeder, beskriv lige, hvad det handler om. Så vender vi tilbage til. Indtil vi ses næste gang. Stay tuned. Peace out.